Hej og velkommen til min første selfie-views nogensinde. Og det kommer til at være sæt nummer 71768 Jazz Golden Dragon Motorbike. Den, jeg ved ikke hvor mange brænder der var nu. Men den, jeg kom cirka med sådan to poser, tror jeg det var. Men jeg kan faktisk godt lide den. Den er meget sød, sådan en lille sæt. Jeg virkelig godt kan lide. Det er en af de bedre motorcykler. Det den ellers kommer med end det her er her. Vi kigger lige først på dens æske, før vi giver på noget andet. Vi har æsken her. Se, jeg elsker æsken til den her wave her. Det er en af de flotteste wave-æsker, jeg nogensinde har set. Se lige, hvordan de har lavet alt det her. Altså, jeg så elsker Lego. Jeg elsker logoet heroppe. Jeg synes ikke, at det var været Jada, hvad man mener. Men who cares? Så vi har, men I kan se, de her to personer. Crystal Spider, og så kan man se deres navn, Golden Dragon Jane, Benstone Warrior, og så viser de nogle gange, det her minifigur. Her hvad den kan bagved, de viser bare en anden måde, man kan det på. Man kan åbne hovedet op og ned. Og sådan. Men jeg vil give æsken 10 ud af 10. Jeg synes, den er ret god. Jeg kan godt lide. Og her er jeg kan lide sig. Så instructionsne. Yeah. Hvad er det for noget? Yes, min mor synes, de faktisk er mere clean sådan her. Det kan jeg godt se, hvor, jeg kan godt se, hvor hun mener. Men jeg kan godt lide, at plejer alt det der tekstur på. Nu ser det mærkeligt ud. Men det er ikke fint. Altså, siden Core Wave har de gjort det sådan her. Det kan jeg faktisk godt lide. Det er marginal, synes jeg. Og så kan man se, hvor langt man er nået og sådan nogle ting. Og så kan vi vise, når de er komplet og sådan nogle ting. Og så viser det alle de her dele her. Jeg vil give instructionen sådan en 7 ud af 10. Altså, de er gode nok, men det kunne have været 10 ud af 10, mens de brugte æskens design. Nå, tid til. Først tager jeg minifigurer. Så. Første minifigurer. Her har vi en Venstone Warrior. Jeg elsker de her skurke. Det er nogle af de mest geniale, jeg nogensinde har lavet af dem alle sammen. Jeg er altså de der normale skurke, altså som der er bare en helt heraf. Jeg elsker de her hoveder her. De er mega flotte nye hoveder, de har lavet til. Præcis kun den her wave her. Det kan jeg godt lide. Og så har vi resten af kroppen. Det sådan her. Jeg kan godt lide det. Og det kan, der er også metallic prints på, som jeg ser på nogle YouTuber, som har gjort, hvor de skinner på den. Og så er der nogle dele, som der fuldstændig skinner. Jeg kan godt lide torso-design. Den er meget clean. Meget detaljeret. Og så kan jeg også godt lide de her nye våben her. Nogle siger, at de falder lidt af. Jeg synes, det er svært at få dem af. Men jeg kan godt lide, at der er så mange gennemsigtige dele. Det gør den mere unik. Jeg kan også prøve at vise den ude i solen. Hvordan den ser ud. Hvis vi lige kommer der. Åh, solen er skarp. Men det er ikke at se. Se, hvor flot den er. Woo! Okay, jeg skal hente den igen. Ja, lad døren åben, for vi skal gøre det igen senere. Okay, det var, ja, den her Benstone Warrior. Næste minifigur. Ja, ikke en helt minifigur, det er den her Crystal Spider her. Jeg kan jo lide den design, der var meget enig i serie. Det nederen er. Det er det eneste sæt, den kommer med i. Jeg kan godt lide dens design, og de havde sådan en stor betydning i serien. Jeg ved ikke, hvorfor, hvad de tænkte på, at de kun lavede én minifigur. Igen, mange af de her crystal parts her. Gør jeg lide dem. Ja, men de er også, den er meget god. Jeg kan godt lide. Jeg vil godt have sådan en, mindst en med hver sæt. Og den sidste minifigur i kursen er Golden Dragon Jay. Jeg kan ikke så meget godt lide, hvad de har gjort ved de her våben først. Altså, jeg kan godt lide ideen, men det ville være så meget bedre, hvis jeg havde lavet dem endnu bedre, end de var i forvejen. Ja, det fungerer ikke helt. Altså, det er bedre, end hvad de originale var, men ikke bedre end Legacy. Men Legacy, det var bare anderledes. Men så er det fint. Nu kommer til selveste minifiguren. Se lige, hvor flot den her minifigur er.
Det er, seriøst, de er bedre end energy. Og ja, energy, jeg har faktisk energy gel lige ved siden af mig her. Se lige, hvor tæt på, hvor flotte det er ved hinanden. Det er så beautiful. Men det som der er, der er så mange flere sådan gennemsigtige dele ved den her. Den har vinger, rustning på, og så den her nye hue her. Vingerne kom fra Kåre. Og men rustningen er også helt ny. Men jeg kan også virkelig godt lide Energy J, en af mine favoritter. Men jeg... Lad os lige vise den. Det er derfor, jeg... Så jeg kan gøre sådan her. Ja, jeg ved faktisk ikke, hvorfor den ligger der. Look, tæl lige, hvor mange, hvad det her gør. Det ser så smukt ud, jo. Okay, lad os gå ind, før jeg bliver ind af mig selv. Men ja, se mig lige. Hvordan kan man ikke lide det her? Det er så beautiful. Men ja, så kan man kan selvfølgelig tage vingerne af, så man kan stikke rustning på. Men lad os lige tage de andre dele af. Og sådan ser den ud. Stærk mega awesome. Jeg synes, den ser meget fed ud sådan her. Også bare sådan. Men se, det er det samme hoved for Core Spinner J. Men, som jeg har hørt mange sige, det er nok bare sådan en Core var sådan en prototype til den her. Fordi det her var deres fejl. De skulle bare lige gøre sig klar til det her. Igen, det er metalring printing. Det er fantastisk. Backprinting, også fantastisk. En meget fantastisk minifigur. Og det kunne jo være den dyreste af dem, men det bliver endt med at blive den billigste af dem. Jeg købte den i BR for 179 kroner. Det var 69, kan jeg huske. Men ja, Marco. Og ved det her, så er det, de alle sammen kommer i en battle pack. Når man har alle sæsterne, og man ikke bruger flere af dem, så ender man med... Ja. Åh nej, nu skal jeg bruge det her. Hvorfor tænker jeg ikke på det her, inden jeg gjorde det? Ja, det, jeg gør det ikke de andre selv, så det lover jeg. Jeg lover ikke noget. Og så kommer vi til selveste motorcyklen. Og jeg kan godt lide den design på den her motorcykel, for den har en ny del. Den her del her. Den har vi, det er en helt ny part, som i de klassiske, jeg ved ikke hvad det hedder, men den her bare med lammeskæl. Det kan jeg virkelig godt lide, og her har vi en to. Den der kårdrag, lyndragen, der var der. Mega genial. Tre klistermærker med jeg selv. Her, her og her. Den kan gøre sådan her. Den har den her lille flap her, så man kan stille den ordentligt op. Og så kan man bare køre den rundt. Jeg kan godt lide brugningen af den her. Af den her hjul her. Og så bruger de den anden her. Jeg kan godt lide, at der kommer lyn ud her. Og så har vi skabel. Og man kan godt at man kan gøre sådan her, sådan så at det er godt, at de gjorde så det var ham der var med. Sådan så de gjorde sådan så han kunne stærkt være i den. Ja, det er mega genialt. Ja, det gør han så ikke med. Men ja, hvis jeg skal lave en komplain, er hvorfor valgte de gul? Hvorfor valgte de gul? Jay har altid brugt blå. Det var godt tænkes, den var blå. Men de kunne bare bruge mørkeblå, som her. Hvorfor gjorde de ikke det? Det er simpelthen, det er stærkere 10 ud 10. Og ja, jeg forstår så ikke, hvorfor de gjorde det her, fordi de her er altid blå. Men ja. Så, alt i alt. Meget godt sæt. Anbefaler. Eneste, som jeg skal købe, som jeg ikke købte i de første 3 kurserlagt sæt, er altid brug Pro Shop. Og der er tilbud til den 11. september, anbefalinger, 100%, at I skal gøre det. Det er meget god, det er meget god deal, fordi ProShop gør det hele billigere. Jeg tænker, nej, men så får vi ikke i dag. Ja, vi bestilte den her. Der gik ikke engang 24 timer, og så havde vi dem. Alle de andre her. Det er sindssygt. Ja, så ProShop og fragten koster. Altså, man skal nok have sådan over sådan 1.000, før at man ikke skal betale for fragten. Men ellers, anbefaler 100%. Vi fik det
Jeg gik sådan... Okay, det er ikke 12 timer. Jeg gik... 15 timer, skal vi sige. Og så var de der. Det er jo sindssygt! Så jeg siger bare... Anbefaler Pro-Shop 100%. Tak fordi I ser med, og håber I vil se det næste Sevivill. Og ved hvad? Bare lige hurtigt ting. Jeg har ikke ekstra delene for de andre. For den her selvfølgelig, det er bare ekstra kasse. Men... I skal se her, for de der fem sæt, som vi havde. Den og den. Kom, jeg tog en helt ny pose. Den er fuld! Det er jo fuldstændig bananas. Så der går jeg ud med, senere. Men, tak for at I ser med i den, I så med i denne video, og vi ses i næste video. Næste sæt, vi vil. Hej!